Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket, Islams sande DNA. Du har jo nok hørt om det. Inden for de sidste 4 uger har der været 2 ret interessante sager om kvinders påklædning. Og så kunne det være, at man kunne tænke for sig selv, ah, det må da være i Afghanistan eller sådan noget. Men nej, det foregår skam lige her midt i lille Danmark. Den ene sag, det er fra Fire Højskolen i Vejle, hvor ledelsen i midten af august traf den her beslutning. Det er slut med korte bluser og bare maver i skoletiden. Ledelsen på Firehøjskolen har forbudt de ældste elever på skolen at gå i korte toppe. Blot 2 dage efter, at den her sag den var kommet i medierne, ja, så besluttede skolebestyrelsen altså at omstøde ledelsens beslutning. Så lidt retfærdighed er der til. Den anden sag, det er fra SDU Fitness, som har noget med Syddansk Universitet at gøre. Her oprettede man regler for, hvordan kvinder skulle være påklædt, når de skulle træne. De måtte simpelthen ikke træne i sportsbehov. SDU Fitness havde 3 begrundelser for reglen. Hygiejne, inklusion af andre kulturer og blufærdighed. En af de faste seere her på kanalen, Rasmus Buchholdt, har skrevet til SDU Fitness for at høre, hvad i alverden der foregår. Og i svaret, der skriver de blandt andet sådan her. Argumenterne, der blev ytret, handlede i første omgang om hygiejne i forhold til brug af visse typer udstyr som vores måtter, hvilket ikke kan rengøres med sprit, skråstreg, brint over ilte, og som består af delvist sugende materiale. Disse benyttes både til yoga og pilates hold, men derudover gør mange medlemmer dagligt brug af måtterne til generel udstrækning og træningsøvelser. Svedig bar hud vil skabe en direkte overførelse til måtterne, hvor beklædningen vil absorbere en stor del af sved, samt beskytte mod den friktion, der sørger for, at hudceller efterlades på måtterne. Og umiddelbart, så kan det da godt lyde tilforladeligt, men som Emilie Arbik og Nivi Meyer gør opmærksom på i deres beskrivelse af den underskriftsindsamling, de har sat i gang for at få afskaffet de her forbud, ja, så gælder de samme regler altså ikke for bar hud på arme og ben. Men ja, hvad ved jeg, måske sveder kvinder ikke på arme og ben, men kun under brysterne. SDU Fitness forklarer sig om blufærdighed. Derudover blev der fra knap halvdelen af de ansatte udtrykt forskellige personlige grænser for, hvornår mindre dækkende tøj i centret føles okay eller upassende. Ment som at det kan føles ubehageligt for andre personer i nærheden af forskellige årsager. Knap halvdelen af de ansatte udtrykte forskellige holdninger. Jeg bliver faktisk meget i tvivl om, hvad det egentlig er, der menes. Hvis alle ansatte har givet deres besyv med, så må det også være alle ansatte, der har udtrykt forskellige holdninger. Er det fordi kun knap halvdelen har givet deres besyv med, altså svaret på det her spørgsmål? Eller er det måske fordi det kun er knap halvdelen, der er blevet spurgt? Uanset hvad, så virker det ærligt talt lidt besynderligt, at de ansattes holdninger til, hvor meget hud man må vise, at det skal være afgørende for medlemmernes påklædning. Jeg mener, hvis man ikke kan tåle at se lidt hud, så skal man nok ikke lige vælge at arbejde på et fitnesscenter. Men det følgende i skrivelsen fra SDU Fitness bliver virkelig mærkeligt. De skriver: Dertil prøver vi at gøre reglerne ens i den grad, det er muligt for begge skråstreg alle køn. Ja, det skriver de faktisk. Begge skråstreg alle køn. Så der ikke sættes en grænse, som hedder, at kvinder gerne må træne i træningsbehov, mens mænd ikke må træne i bar overkrop. For det første kan jeg ikke lade være med at trække lidt på smilebåndet over, at SDU Fitness i et eller andet forsøg på at være sådan super inkluderende, lige for indsat en skråstreg og tilføjet begrebet alle køn. For tænk nu, hvis man kommer til at hævde, at der kun er 2 køn, mænd og kvinder. Og derefter, ja, så skriver de, at der alligevel er kun 2 køn, mænd og kvinder. Ja.
Dernæst så må jeg undre mig over, at man ser mænds bare overkrop og kvinder i træningsbehov som præcis det samme. Så skal det ene forbydes, så skal det andet også. Eller sagt på en anden måde. En mand i bare overkrop har ingenting på, og en kvinde i træningsbehov, ja, hun har jo så altså heller ingenting på. For træningsbehoven, det er jo en del af kvindens krop. Jeg kan faktisk ikke erindre den del af undervisningen i biologi, da jeg gik i folkeskolen. Men jeg var heller ikke så dygtig til det. Måske husker jeg bare forkert. Endelig så gør de fra SDU Fitness opmærksom på, hvor vigtigt det er at skabe plads til forskellige kulturer. Det kulturelle hensyn kan i øvrigt anskues som forlængelse af det hensyn, der tages til alle medlemmer, hvis personlige grænser i forhold til dækkede kropsdele blev nævnt tidligere. Og måske har vi i virkeligheden kernen af problemet her. Jeg kan jo ikke vide det med sikkerhed, men ofte så bruges den type formuleringer her for helt bevidst at undgå at skulle sætte islam på dagsordenen. Så bruger man kultur og forskellighed i stedet. Jeg kan naturligvis tage fejl, men det er da tankevækkende, at efterhånden som islams repræsentanter stikker hovedet mere og mere frem, stiller flere og flere krav, ja, så ser vi altså også flere og flere af de her tendenser. Heldigvis så har bestyrelsen for SDU Fitness sent i går aftes haft ekstraordinært møde, og her har de altså besluttet at opdatere sit ordensreglement, så det er mere tidssvarende. Måske er Emilie Arbæk og Nivi Meyer på rette spor, når de foreslår et ret simpelt sæt regler. Ingen bryster, ingen baller, ingen bare tæer. Men jeg må nu alligevel spørge. Hvis der skal være plads til forskellige holdninger til blufærdighed, hvordan kan det så være, at det ofte er den med den mest stramme hønserøvsmund, der skal tages mest hensyn til? Er der mindre plads til forskellighed, hvis den, der har en mere afslappet tilgang til bare hud, får lov til at træne i sportsbehov? Jeg mener, hvis du er den, der har hønserøvsmunden, så kunne du jo overveje at tage solbriller på. Eller lukke øjnene. Eller ganske enkelt vende blikket en anden vej. Og til dig, som er woke, måske handler alting ikke bare om dig og dine følelser og dine venner og dine venners følelser. Velkommen til wokeness. Velkommen til halal-hippie-logik.